Roskilde TV har fået gæster i studiet. Vi skal have anmeldt den danske film Meter i sekundet, som er en film, der handler om et ung par, der flytter fra København med deres lille søn til et sted i Vestjylland, hvor manden Rasmus har fået et vikariat på en højskole. Og det giver nogle udfordringer for Marie, der bliver til et vedhæng eller medfølgende hustru. Og hvordan det udspiller sig, og det skal vi tale om i denne her udsendelse. Velkommen, Christian Gylling, sognepræst, og Lone Kammel, familieterapeut. Det er så dejligt. Han skal i vuggestue. Jeg skal i gang. Der er noget, jeg lige skal sige til dig. Er du ved at gå fra mig? Jeg har fået tilbudt et job. Hvor er det henne? Så længe det ikke er i Jylland. Jamen, jeg vil bare gerne bede jer alle sammen om at byde velkommen til Rasmus og Marie. Rasmus og Marie! Hej. Vi skal spise over højskole hver aften. Vi skal blandt andet have nogle ristede skovmyrer. Og myrerne har jeg selv brugt en uges tid på at indfange en nåleskov ude ved Stavning. Yes. Han skal have et navn, og han skal i dagpleje, og du skal have et job. Du er god til at skrive, ikke? Horoskoper eller brevkasse? Horoskoper. Hun tager horoskoperne, du. Nej. Altså, jeg ved ingenting om astrologi. Nå, det bliver brevkassen. Men tal aldrig om sex i det offentlige rum. De er op fra højskolen. Det er den nye skrivelærer. Det går jo så hurtigt, så pludselig skal de børnehave. Det er vildt, de vokser så hurtigt. Især når man tænker på, at det kun tager 10 minutter at lave. Halv time, hvis bølgerne går rigtig højt. Jeg kan ikke engang finde ud af at tage et kørekort. Jeg slider med en kørelærer op. Altså, du kører ikke godt, men du kører spændende. Højskolen er en naturkraft. Det er som en elskerinde, du ikke rigtig kan konkurrere med. Jeg vil gerne score Rasmus på studieturen. Er jeg usynlig, eller hvad? Har du ikke nogen form for humor? Den er lidt tyndsligt lige pt. De er veganer og vogue. Alt muligt med V. Vi er påhængt med P, og vi har fået nok. Og du blinker, og du drejer, og så er det nu for helvede, Maria! Det er det mest forfærdelige, jeg nogensinde har oplevet. Og ved du hvad, jeg engang kørte ind i en hjort? Jeg kan ikke mere, Marie. Det bliver for meget oven i min rygestop. Ja. Vil du starte? Ja, det kan jeg godt. Ja. Jeg siger jo også damerne først, men hvad vi har sagt bagud. Så jeg prøver. Summa summarum er, at filmen jo har et budskab. Og jeg kan godt lide ting, der har et budskab. Og også det der, når man så går hjem, så aflejer det. Så jeg har sådan gået og tænkt, der er også det, og der er også det. Og i bund og grund får jeg lyst til at læse bogen. Fordi den går ind, filmen går ind på sådan nogle lille smule karikerede måder at få fortalt et budskab, som er vigtigt. Så det er ikke sådan fløvet i filmen, der er interessant. Det er ikke sådan den der store opsætning, der er interessant. Men det er den måde, der bliver klippet på, og den måde, der bliver fortalt på, som gør, at budskaberne kommer rigtig frem. Jeg har lyst til at læse bogen. Det kan jeg kun anbefale. Jamen, det siger jeg jo. Jeg synes også, at den var rigtig, rigtig god. Og jeg synes, jeg har bare mødt Stine Pilgaard sidste år, og det der retoriske hele tiden, den måde, hun skriver på, jeg har heller ikke læst bogen. Glæder mig også til at læse den. Kunne være vinterferielæsning, men det der med, at man jeg har virkelig tænkt over nogle af de der ting, der bliver sagt. Jeg synes, den er dyb. Rigtig, rigtig god. Og jeg fik sådan en rigtig feel good, og det var dejligt i den her tid, hvor der er så meget andet rod udenom. Det var rart at være i biografen, og så bare være i det. Rigtig god film, synes jeg. Og når I siger, at det er en dyb film, hvad er det for nogle hovedtemaer, der bliver behandlet? Altså, jeg tænker i hvert fald meget det der med at være i en anden position, end man plejer. Altså, det der med at komme ind i en anden slags verden, selvfølgelig måske karikeret, men bare en højskole i sig selv. Jeg har også været på højskole, det er jo en anden, det der med, at man skal spise sammen, og det er jo et enormt intim rum, der er flyttet ud i det offentlige rum. Så selve det med at spise sammen, det er i hvert fald, og det der med at skifte, hvem er jeg, når jeg ikke er den, jeg plejer at være, når jeg er påhæng, som du siger, eller sådan, hvem er jeg så? Hun skal jo definere en ny rolle, hvor han i hvert fald mere har den givet.
og få den fra jer. Det synes jeg er meget interessant, også i den her tid med flygtninge og så videre. Ikke? Altså at komme ind i nogle verdener, det er i hvert fald noget af det, jeg synes var rigtig interessant. Ja, men, og fuldstændig enig, og jeg synes, Stine på den måde, hvis nu skal jeg jo læse bogen, men for sagt til mig, du skal gå ind og forsone dig med det sted, du er. Det gælder både hovedpersonen, det gælder også brevkassen, og det gælder i bund og grund også forstanderen og dagplejemor. Altså, at de forsoner, der er ingen, der flygter. De bliver, selvom Marie på alle mulige måder har lyst til at tage til København, så er hovedpointen i filmen ikke, at det er det, hun skal gøre. Og hovedpointen er også, i hvert fald hvis man sammenligner med den anden påhæng, den mand, der er påhæng. Men han har ligesom forsonet sig med at være, og han er lidt blevet en jubelidiot, men på den anden side har han forsonet sig med, hvor han er. Og det synes jeg er et budskab ind i en verden, hvor vi i bund og grund gerne vil være alle mulige andre steder end der, hvor vi er. Men jeg synes, jeg oplevede sådan lige, når jeg tænkte over det, at hun først gør det, når hun selv rigtig giver slip og giver lov til at forstå de koder. Ja. Vi har jo koder. Hver familie i sig selv har koder. Så er der måske også koder, det kan man jo diskutere, hvor meget forskel er der i virkeligheden på Jylland og Sjælland osv., men der er i hvert fald måske nogen måder at gøre det på. Det synes jeg var virkelig interessant. Ja. Altså det der med, det er jo først, når hun rigtig slipper og er nysgerrig på den nye. Og hun er den sidste, der gør det. Mm. Alle de andre, selv i brevkassen, altså sidder hun jo og anbefaler de der personer. Mm. Der er ikke nogen af de der personer, hun laver brevkasseskrift til, der får besked på, at du skal blive skilt, eller du skal flytte dig, eller sådan noget. Det er noget med, du skal forsone dig med det, du er, og det bliver de i bund og grund glade for. Mm. Så, men hun er den sidste, der spacerer ind i sin forsoning med sin rolle. Så det der med, at hun på en måde, hun er lidt på vej ud hele tiden, ikke? Der er lige en åben dør, og det er jo også dejligt, fordi vi er frie mennesker osv., alt er godt i København. Men det der, hun siger til brevkassen, er jo netop at finde svaren ind i dig selv. Blive gode for solen, som du kalder det, eller blive gode venner med dig selv. Det er meget interessant. Men på den måde kan man jo sige, at brevkassen fungerer egentlig som sådan en motor, der får hende integreret i samfundet, altså på en omvendt måde. Ja, værdsat. Altså hun bliver jo værdsat. Altså i bund og grund af hendes åbenhed og hendes uproblematiske tilgang til sex og følelser og sådan noget stil. Det bliver faktisk meget, meget kærkommende i den brevkasse. Jeg vil gerne se nogle af de andre lave brevkasse. Men er det ikke først, når hun ser, det er det samme som når jeg er familieterapeut, så ser jeg jo ikke altid, hvad det er, der sker med min råd. Eller sådan. Altså, det er først, når hun rigtig får tilbagemeldinger fra dem, sådan oplevede jeg det, at gud, det virkede, jeg fandt faktisk mig selv, eller jeg blev faktisk gladere ved dit. Altså, hun får jo spejling tilbage. Ja. Når man rådgiver i en brevkasse eller en familieterapi session, så får man jo ikke altid at vide bagefter, hvad der sker. Og det er jo en meget interessant måde at gøre det på. Det synes jeg var en skæg. Den havde jeg ikke set før. Men nu talte du om det der fællesskab, og der er jo det der ved det, altså når man ligesom får det der prædikat vedhæng eller påhæng, altså så er man jo ikke en del af fællesskabet. Altså det er jo, hun bliver jo sådan lidt holdt ude, og det kan hun jo ikke lide. Altså, og det er jo i virkeligheden sundt, at hun taler højt, og hun reagerer, i stedet for at hun satte sig ned i huset der og var ensom. Ja. Men det er først i brevkassen, at det bliver anerkendt. Mm. Der bliver hendes kvaliteter anerkendt, og det opdager hun ret sent, og først da hun opdager det, begynder hun ligesom at forsone sig med, at hun er påhæng, og fordi hendes kvaliteter kan... Og så ser jeg også slutningen, uden vi skal afsløre for meget, men det der med at også, at tingene nuancerer sig også over tid, at så kommer de måske til at være en familie derhjemme også nogle gange, ikke? Hvor i starten skal de hele tiden være over på den skole, og han er jo hele tiden afsted derovre. Altså hun er jo på en måde en konkurrence, ikke, med den højskole, alle de skønne kvinder, der er derovre, eller sådan om ham, hvor det i hvert fald det sidste billede er, at de også er i det hus og måske etablerer noget familielignende mere lukkethed, som hun måske har mere brug for. Det synes jeg jo også er spændende. Der sker jo også noget der. En udvikling, ikke? Men se, hendes mand er jo enormt autentisk. Han engagerer sig i højskoleopholdet og sådan noget. Men han engagerer sig også i hjemmet. Mm. Han er bare meget på, og det, hun står bare på sidelinjen og glor på, hvor meget han er på, og alle de der unge piger, der synes, han er fantastisk og gerne vil dyrke sex med ham, fordi det er i bund og grund hele dagsordenen for mange af dem i deres udvikling. Men han er jo også... Han bliver... Han,
Han bliver der jo 180%. Altså, han er bare så meget til stede i den familie. Jeg kan slet ikke forstå, hun var i tvivl, men... Men det er jo også igen kulturen i for eksempel en højskole, ja, ja. Eller vi har jo også haft det på et tidspunkt, hvor vi anmeldte den med et forældregruppe og sådan noget. Så de der lidt miljøer, hvor det på en måde er en ramme rundt om, der kan man godt hurtigt få nogle roller, ikke? Og en højskole er jo, hvor følelserne måske er udenpå, folk er i udvikling, og det spejler det jo også meget godt, ikke? At hun går rundt, og så er der nogen, der vil have fred på jorden, og kultur, og åbenhed, og grønne sager. Altså, ja. hun får jo virkelig sådan, wow, ikke? Ja. Altså, der er udvikling, ikke? I de der unge mennesker. Ja. Ja, hun er bare så voksen i sin holdning, og møder de der unge idealister, der er make love not war. Og hun er bare mere realist i hele sin tilgang, og har også lidt galgenhumor. Den tæller i bund og grund ikke i forhold til de der unge mennesker, der tager deres forhævne i forhold til økologi og jeg ved ikke, om der også er noget krig. Men på et tidspunkt bliver hun jo spejlet i den der mødergruppe af en, der alligevel lige møder hende, ikke? Ja. Hende der hotellejen. Altså, på og den, så går de på druk. Nå, men på den måde kommer hun jo ind bag ved nuancerne. Ja. Vi har jo alle sammen bredt set. Jeg tror simpelthen ikke på, at man har nogle andre lidenskaber bredt set. Altså, vi har jo nogle fælles forbindelser som mennesker. Og det er jo først der, når hun bliver spejlet i den gruppe, at hun rigtig åbner sig, ikke? Jo, og i hotellejren, fordi hun ser de kvaliteter, som vi også ser i brevkassen. Mm. Hun ser dem og har lyst til at være sammen med hende, og ganske rent, så går de på druk. Ja. Det gør de et par gange, en over nakken, sådan rigtig på Vesterbrogs vis eller Nyhavn vis, ikke? Ja, det er fedt. Det er en fed. Nu hedder bogen jo Meter i sekundet, og det hedder filmen også. Og en vigtig del af filmen, det er jo også de her kørelærere, som bliver slidt op af denne her københavner, der er for meget. Altså Marie får at vide, at du kan ikke bo her uden at kunne køre bil. Og så er det, at... og det fylder meget i bogen, altså, hvor hun sidder og taler og synes ikke, det er så vigtigt, det der med gearskifte og hvor hurtigt man kører, eller man tager den 5 gange rundt i rundkørslen. Så den første kørelærer der, det er jo, der er nogle meget fine biroller i filmen med den første kørelærer der, ikke? Der er nærmest sådan western-sanger inde, ligner hun ikke med varm mave og G-strengen der titter. Og tatoveringer. Ja, hun er nummer 2, ikke? Jo, fordi det er nummer 2. De battler jo om hende, det er jo virkelig voldsomt. Ja, så er der parkeringspeter og hvad de ellers hedder. De battler jo simpelthen om hende. Ja. Men føler I jer underholdt af filmen? Er den sjov? Ja, det synes jeg. Ja. Og når jeg siger, det er karikeret, og du sagde det så også lidt refereret til mig i hvert fald, så er det ikke noget, der er negativt for filmen. Det giver plads til latter, men det giver også plads til fordybelse. Der er ikke en masse andet, som sådan... forplummer det lidt. Nej, det er, der er, og humoren, og galgenhumoren, fordi det er rigtigt, bærer os jo videre igennem filmen. Altså, på et tidspunkt sidder man jo og krummer tæer og tænker, nej, det går ikke. Jeg synes, den er virkelig sjov. Ja. Det er sjældent, jeg klukker og griner. Jeg synes virkelig, der er nogle sjove ting, samtidig med, at det også er alvorligt, ikke? Jeg synes, den er lavet tvistet godt. Sjov. Altså, ja. Okay. Og man kunne jo godt forestille sig, at det er Hella Joof, der har instrueret filmen, og man kunne jo godt forestille sig, at hun måske forfald til, at den var sådan mere fald på halen sjov, men der er en god balance. Ja, den tilgang havde jeg nemlig også til filmen, fordi jeg synes, at Hella Joof får nogle sandheder ud over rampen, men en gang imellem så drukner sandhederne i hendes humor og hendes galgenhumor og hendes måde at skabe distance til tingene ved humor. Men det sker ikke i filmen. Jeg synes også, hun har gjort det godt. Det er gjort godt. Den er smad. Altså, hendes plots er lige i skabet. Så jeg blev begejstret for Hella Joof. Og det der med, hvordan man mødes, jeg er virkelig blevet klogere på. Også gennem selvfølgelig Anders Agger. Det er jo også flot at have ham med ind over. Han spejler jo. Anders Agger, som er kendt for sine reportager, hvor han kan komme helt tæt på folk, fordi han er så god til at lytte. Præcis. Og det er jo det, der gør ham til en helt, også i Maries øjne, altså hovedpersonen i filmen, som ser ham som en stor helt. Hvad er det, han kan? Jamen, han lytter bare. Og så er det så morsomt, at han så er med i filmen som sig selv, og man ser, at de sidder og skåler i kaffe. Men det er jo også sådan, jeg så hende i starten, som jeg forstod, at hun hele tiden skal jo, jeg ved ikke, hvad det hedder, innovere, eller hele tiden
blande sig og skubbe til de der skal kysse og skubbe. Hvor han jo meget snakker om bare ligesom lige møde, hvis man har mistet en hund eller sådan noget. Så man behøver ikke altid at komme med alle mulige, refrænger eller sådan, ikke? Man behøver ikke at tale. Nej, og det synes jeg virkelig var fint. Ja, og det Maria er ude efter, er jo i starten de der klichéer, som er der er mange af. Og den der, jeg bruger den tit til mine konfirmander. Dejlig vejr i dag, det er jo en kærlighedserklæring. Og det kan Marie ikke rigtig bruge til noget. Det er gammeldags, det er klichéagtigt. Jeg ved ikke, om det er lige den, der bruges. Men klichéerne får ikke lov til at blive stående i Maries optik. Og der går Arker ind og siger, selvfølgelig, vær nu i det. Og hele Stines ærende ser jeg meget tydeligt er, vær nu i det. Hør nu, hvad intentionen er i dejlig vejr. Det er bare noget, jeg selv finder på. Ja, det er ikke i filmen, men den der kliché er faktisk værdifuld. Mm-hmm. Ja, det er jo hen hos købmanden, hvor den første gang Maria er henne for at handle, så falder hun i snak med købmanden der, og så kommer der nogle andre kunder, og så siger de, så blev det mand der igen, og det kan vi jo ikke gøre noget ved. Og det er ligesom det er sådan kodesprog for, alt er, som det skal være, og her går det godt. Og man mærker lidt hinanden, og det er deres måde at tale følelser på. Ja, præcis. Og så er det jo manden, der ligesom tager hende i skole og siger, jamen, du skal ikke tale om dine følelser og om sex med andre mennesker. Du skal bare falde ind i det der. Så blev det mand der igen. Hun møder jo Anders Sager også på et tidspunkt, og der siger hun jo også, nej, det er Anders Sager og sådan, og han er jo bare, ja, det er det. Eller sådan, igen, ikke noget med at køre op. Det er meget interessant. Sprogligt er det meget interessant. Ja, det er det. Og kørelærerne, det er interessant. Det kunne jeg så også godt tænke, hvis det fylder meget i bogen. Kørelærerne vil jo rigtig gerne møde hende på hendes vilkår. Det er en butik, og de skal selvfølgelig sørge for, at hun får sit kørekort og sådan noget. Men Maries følelsesliv i forhold til rattet og bilen og sådan noget, hænger jo helt ude på frakken. På et tidspunkt, eller hver gang de skal til at starte, så siger hun, jeg skal lige have ro. Jeg skal lige helt ned i mig selv. Og de kan slet ikke håndtere det. De kan slet ikke håndtere det der åbne udadvendte og sådan noget. Det var gerne, de end ville. Det er jo ligesom om, at alle tre kørelærer går ned med stress, for de kan slet ikke, altså de løber skrigende væk. Men er det ikke, fordi hun har været mere vant til at være i det der sådan liv, lidt let et eller andet, altså hvor hun kører ting er jo voldsomt, altså det er ret besværligt at tage kørekort eller sådan. Ja, men du kan eller ikke tale derfra, i modsætning til alt muligt andet, ikke? Ja, charme derind i storbyen. Nej, der er nogle ting, man skal kunne. Men det er jo heller ikke hendes æren. Hendes æren er bare, eller hele hendes DNA er, at hun er åben, og hun fortæller, ej, jeg kan ikke, og kørelæreren siger hele tiden, nu skal du dreje, nej, videre, og så skal du dreje rundkørslen, og man tænker, kæft, de kommer to gange rundt i rundkørslen. Jeg var ikke klar over, at man kun måtte køre to gange i rundkørslen, men det fortæller filmen. Jeg skal hjemme og slå op, at man kun må køre to gange rundt i en rundkørsel. Det der med man ikke kan bakke baglæns, ikke? Den synes jeg, der er sjov. Den har jeg brugt lige siden vi så filmen, ikke? Okay. Altså, man kan kun bakke. Hun starter med at sige til kørelæreren, siger, det er parkeringspeter, ikke? Ja. Og så siger hun, det kan man ikke. Man kan bakke, og så rammer hun et eller andet, og vi sidder alle sammen og venter på, at det sker, og så må hun alligevel give ham ret, om man kan godt bakke baglæns eller. Om det der med, at man bakker jo, når man bakker, ikke? I stedet for, man kan ikke bakke, altså det er jo dobbelt. Det synes jeg var interessant, ikke? Eller en cirkel, der ikke er rund, eller den er jo rund, eller sådan. Jeg synes, det var så interessant, hvad vi siger. Og jeg har virkelig lagt mærke til det her. Jeg har virkelig skærpet på, også i radioen og i tv. Hvad er det, der egentlig bliver sagt? Og sådan, det er meget interessant. Og sådan er det måske også, altså sprog i bogen er også sådan, så Hella Joof har fået løftet det med ind i filmen. For der er nogle sproglige finurligheder. Stine Pilgaard er jo meget, meget sproglig dygtig. Og titlen der, ikke, kan man jo tænke lidt over, altså meter i sekundet. Hvor mange meter i sekundet skal man bruge for at lære at tage kørekort, eller hvad hedder det? Og det blæser jo tit derovre ved Vesterhavet, ikke? Ja, det var der, jeg var, men det er også kørelæreren. Ja, men det er på mange måder, ikke? Ja. Men så, jeg synes også, at filmen handler også om de der forventninger til at være mor. Fordi det starter jo med, at vi får at vide, at de kalder sønnen for Mue, fordi de har ikke lige fundet en navn til ham. Det er det eneste, han kan sige. Han er virkelig charmerende den dreng. Og så kommer forstanderen der, hun kommer jo bræsende ind den første arbejdsdag, hvor manden bank på. Ja, og så siger Marie jo som københavneren der, er det sådan, man gør her, kommer bræsende ind, ikke? Og så siger forstanderen jo,
den dreng skal have et navn, og du skal have et arbejde, og, ligesom om hun overskrider alle grænser, ikke? Men, men der er jo også noget kærlighed i det, ikke? Ja. Det er jo det. Der er jo også noget kærlighed at få hende i gang, ikke? Som hun siger, det tager tid, ikke? Ja, for jeg blev også provokeret af forstanderen, da hun kom ind, og hvor Marie jo ganske rigtigt siger, jeg tror, hun sagde, at jeg kunne sidde og onanere, ikke? Altså, det var meget, meget dejligt. Gør man ikke det i Vestjylland? Ja, gør man ikke det i Vestjylland. Men efterfølgende, der kom jeg også til at holde den forstander, for de tre ting, hun sagde, var faktisk grundpillerne i, du skal have et kørekort, og det var en af, og du skal have et arbejde. Du skal have et arbejde, og hun finder rent faktisk dagplejen, men det arbejde, det er hende, der fik, siger, hun ringer bare op fuldstændig uden at spørge Marie, så ringer hun op til dagbladet og siger, jeg har fundet den helt rigtige brevkasse, og, så det, og man sidder og tænker, det er løgn. Mm. Men det var, det, i bund og grund var det jo dybt kærligt ment, fordi hun havde helt klar forståelse af, at det her, det ville hjælpe hende videre. Ja. Og det er netop de tre ting, der hjælper hende videre. Yes. Og det er jo nogle enormt uortodokse råd og kloge råd, hun giver, altså, men hun er jo helt sin egen Marie der, og det er jo også en det kvalitet, hun, både ved filmen og bogen. Hun holder virkelig fast. Vi skal jo også tale om skuespillet, og Marie Torp, hun fik jo sit gennembrud i den film, der hed Sofie Torp, der spiller Marie. Hun fik sit gennembrud i Ser du månen, Daniel? Hvor, altså, det er jo en meget alvorlig film og noget helt andet, men hvordan synes I, at hun gør det som Marie i denne her film? Jeg synes, hun er virkelig god. Virkelig, virkelig, virkelig god. Hun har et eller andet udtryk, ikke? Jo, og hun har også jo med i den københavnske måde at være på, og på alle mulige måder, hvilket jo er en svær rolle, altså, fordi de andre, de er så ikke københavnske. Mm. Og så lyder hun egentlig jysk, men det glemmer man. Nej, altså, det tænker jeg ikke på. Men det sjove er, at bogen findes jo også som lydbog, og der er det Sofie Torp, der har indtalt den. Nej, hvor fint. Og forfatteren Stine Pilgaard har også skrevet nogle sange, der er i højskolesangbogen, som bliver sunget i ikke stærk. Filmen, men i bogen. Nå. Eller altså, når man hører den som lydbog, så synger hun er virkelig sej. Så det giver god mening, at det også er hende, der spiller hovedrollen. Ja. Men det virker autentisk, og det er en svær rolle i den forstand, at det kunne nemt komme til at virke karikeret og påtaget og sådan noget. Det gør det ikke. Hun har jo alle nuancerne, fordi hun er jo både den smarte i landet København, kan af det hele, og ender derude på høget der, hygballerne der, og bare tænker sig om, ikke? Jeg synes, hun er enormt charmerende. Ja. På sin egen finurlige måde. Ja, det kan vi bestemt. Og alle de andre skuespillere, synes jeg i bund og grund også gør det godt, men det er hende, der bærer. Ja, ja. Ja, så er det jo Thomas Rund Andersen, der spiller Rasmus, hendes mand. Og han virker bare så sød og rar. Yeah. Altså, så man kan godt forstå, at de der unge piger der, de tror, de lige kan sætte kløerne i ham. Ja, der sker noget. Men også så grounded, vil man måske sige, men moderne. Han står bare på begge ben, og han går ind i højskolen på begge ben, og han bliver i ægteskabet med begge ben. Han er far for knægten. Med begge ben. Altså, der er ikke noget hænkepænke med ham. Ikke andet end, at de ikke lige har fået talt, ikke, om de der forventninger med, hvad skal du lave, når du er herovre og sådan noget. Ikke? Der har vi lige sådan en krølle med, at det går lidt hurtigt jo, ikke? Jo, hvor hun siger, at det er bare what? Altså, på den måde er det jo hans drøm, som de ikke rigtig har. Og der hjælper forstanderen hende jo ud, ikke? Fordi hun har jo ikke lyst til at sidde kun og passe det barn. Det kan hun jo ikke. Den her kollegamand, der også er påhæng, Christian Tartrup, Jeg har været administrationschef på Kroge Højskole i en periode, hvor jeg skruede op i regnskabet, og der oplever jeg meget. For mig at se, er det lige skabet. Yes. Altså, jeg kunne godt se de der lærere. Ja. Og der skete jo faktisk også, at den forstander, som var der, mens jeg var der, og også efter jeg havde fået ordnet tingene, at han kom jo, han lå jo i med en af eleverne. Altså. Gjorde min forstander også. Der er power på, men det er jo også fordi sanserne er åbne, når man kommer derover, så er der jo gang i noget. Og sådan noget. Man møder sådan et præster jeg jo også engang. Det var hårdt, hvad skete lige her? Altså når man står bag katheteret, så bliver man på en eller anden måde et spændende objekt. Men det håndterer Rasmus så fint. Det er sådan en slags idol. Ja, en slags idol.
Og det er jo, det er jo også den unge pige, der, der spiller højskoleeleven der. Malaika Berendt Mosendagen hedder hun. Eleven Emma der, der bare, hun kan jo ikke forstå, hvad, hvad Rasmus ser i sin kone, vel? Altså når, når hun selv er ung og smuk og selvsikker. Og, ja. Hun er helt sammen. Og ja, drama. Den er godt. Drama, drama. Og til sidst, jeg troede, I var et åbent parforhold. Ja, det er godt med dig. Og der er Rasmus også igen enormt autentisk, og han bliver også i det der parforhold og farforhold. Og han bliver det hele på en god måde. Jeg må se at få læst det på. Og hvis vi skal tale lidt mere om skuespillet, der er jo altså den der sjove kørelærer, der bliver spillet af Johanne Louise Schmidt, cowboy, der antrækket. Og så er det Lotte Andersen, der er forstander, og Maria Rossing er økolæreren der. Nej, hun er sgu meget god. Hun er meget skæg, ikke? Jo, hun går også. Hun er jo en bitter kone, som faktisk bare på en måde, ikke? Som på en anden måde, det siger hun jo også på et tidspunkt, ikke? Der er ikke rigtig nogen, der har set mig, ikke? Sådan hører jeg det i hvert fald. Ja, hun er også lidt for meget med det der med, åh, drengen må ikke spise det ene og det andet. Det er meget specielt, det der med, pas nu på fiskeben. Og, det synes jeg i sig selv er en helt lang diskussion, ikke? Det der med, når andre blander sig og sådan noget, ikke? I forældrenes opdragelse. Og det er jo virkelig specielt, når man sidder og spiser sammen i på sådan en højskole, ikke? Ja. At der hele tiden er nogen, der kommer med en moral, ikke? Og det er en af de steder, hvor jeg tænker, det her er karikeret, men det holder vand. Ja. Fordi meget skarpt og kort får vi en fornemmelse af økolæren, og vi kender hende alle sammen, eller jeg gør i hvert fald. Og hvor på meget få replikker får man en fornemmelse af, at hun har et ærende ude i verden, som kompenserer for, hvad hun ikke selv... Hun mangler sgu noget kærlighed. Ja, det er muligt. Det, det synes jeg faktisk, min I hvert fald er det helt fint, at Hella Joof giver det mulighed for at blive så karikeret. Og igen er jeg spændt på at se bogen, hvordan hun beskriver de der typer. Arketyper, fordi økolæreren, ikke? Ja, ja. Jo, men det er jo, forstanderen, ja. Men det er jo, det er jo rigtig fint skildret med, altså man kommer der med københavnerens øjne, ja. Ikke? Og hvor man ligesom oplever, at der er virkelig, der er mange koder, og altså det er ikke kun teoribogen, hun skal lære, det er jo også koder for det ene og det andet, og forventninger til hende som vedhæng, og en virkelig en rolle, hun ikke... Og måde med til erstatning, eller så skal vi uddele nogle stjerner, og på en skala fra 1 til 6, hvor mange stjerner vil I give filmen? Jeg er altså oppe på den høje klinge. Ja, det er jeg jo også, så altså, jeg ville have givet den 5, inden vi fik samtalen i gang. Jeg synes jo, samtalen også gør, men det sker hver gang, vi sidder, at jeg bliver begejstret. Jeg har også en litteraturgruppe, hvor jeg engang kommer med en bog, jeg overhovedet kan være i, og så vi går ud igen. Fordi vi vælger noget, der har noget dybt og interessant indhold, som har relevans i dag. Så tak for det, Stine. Ja, for det, jeg siger 6 stjerner. Ja. Siger du også det, eller hvad? Ja, er det det? Ja, det er omkring. Det er omkring. Ja, det er omkring. Ja, vi kan hurtigt komme til at virke som en jubelidiot, men der er dybde. Ja. Samtidig, og vi kan sagtens se den igen, jo. Vi kan sagtens se den igen. Ja. Så ser man sikkert nogle nye ting. Mm. Mm. Så med den anbefaling, der siger vi tak til Christian Gylling, sognepræst, og Lone Carmel, som er familieterapeut i relation. Tak til jer, der så med.